Det her indslag er sponsoreret af Danske Spil. Jamen, altså, det har givet os en bedre struktur i form af, at vi har vores ungdomstrænere. Vi har scouts tilknyttet, som på stedet kan få lagt de emner ind i vores database, som er værdifuldt for klubben her. Så vi holder en kontinuitet i forhold til at få registreret vores emner. Og i forhold til de fleste emner, som vi mange gange skal vurdere på, så kan vi se, at vi har værdifuld viden liggende, som jo er til gavn for FC Nordsjælland, også i fremtiden. Det har været rigtig godt. Altså, vi har haft god viden i forvejen, som vi har fået med over i systemet, og iForTalent, Team Jesper Thyme, har været meget behjælpelige og brugt rigtig meget tid for at få det her implementeret system, så vi havde en god base at starte ud fra. For mig bliver det sådan hver mandag tirsdag vigtigt at se, hvad har vi set i weekenden? Har vi set de kampe, vi havde aftalt, vi skulle se? Og få rapporterne ind. Nogle gange så skal der tage stilling til en spiller, vi får tilbudt. Hvor det er rart at kunne gå ind og se, hov, ham har træneren for holdet set, ham har vores scout i det område set. Så det startede fornuftigt ud. Så har vi mulighed for at gå ind og søge på spillere til enkelte positioner. For eksempel være en angriber, der skulle være måske, hvad skal vi sige, han skal være 14 til 16 år. Mange gange er det jo ikke bare at se en spiller en, to eller tre gange, eller kende hans historie i en måned. Mange gange er det også sådan på unge spillere, at der så kan være så meget interesse omkring klubben, at det betyder meget for forældre, for spillere, at man har fulgt spilleren over en tid, og måske kan sige, hvornår var det lige, man så ham, og hvordan var han på det tidspunkt niveaumæssigt, og hvad har han forbedret sidenhen, og hvad skal han arbejde med i fremtiden? Og det er ting, vi vil kunne finde i systemet. Ja. Det er det klubbens egenskab, klubbens database. Her ligger alt samlet på et sted, i forhold til, at der vil komme nogle mennesker, der vil komme nogle nye til, og nogen vil ryge videre, hvis ikke du har det lært på det samme sted her, i forhold til at holde noget struktur på området og spillerhistorie i forhold til, hvornår har vi set dem, og det kan være fra senior helt ned til de yngste årgange. Så går der meget en viden tabt i en klub. Plus at vi via kalenderfunktionen og rapporteringssystemet har mulighed for at vidensdele og få samlet op på de emner, vi hører hele tiden. Så jeg tænker, at det må være det mest værdifulde for FC Nordsjælland. I forhold til mødeafholdelse, altså det der med at mødes på tværs af grupperne, det kan være fra U15 til U17 mødes, så har vi alle sammen et fælles værktøj, hvor vi kan bruge det. Vi kan se, hvad har vi lagt ind her. Vi kan snakke ud fra et eller andet, så vi ikke sidder med hver vores egen dagsorden, når vi kommer til mødet her. Vi kan se til de enkelte positioner. Altså jeg skal sige, at scouting er jo ufattelig vigtigt, at man ikke bare henter spillere ind, fordi det er en dygtig spiller. Man skal også have hullet i sine egne trupper. Det er jo det vigtigste, man skal altid scout indenfra. Vi kan scout på vores egne spillere først. Vi kunne vurdere i forhold til vores U15, 17 og 19 hold. Kommende sæson har vi to eller tre gode angriber allerede, så er det måske ikke det, vi har så meget fokus. Så har vi måske nogle enkle huller, hvor vi ikke har dem fra vores eget system, hvor de kommer op igennem, hvor vi måske skal holde øje med dygtige spillere. Og derfor så kan vi gøre det mere måske specifikt og kredse ind omkring de positioner, hvor vi mangler mest. Samtidig også i forhold til, at FCN har jo været kendetegnet for en defineret spillestil igennem rigtig mange år. Og lave noget i forhold til, hvad vi kigger efter i forhold til de enkelte positioner. Uden at det selvfølgelig skal være sådan, at man stiller 10 normer op i forhold til den enkelte position. Så vil jeg gerne ramme plet i forhold til, at vi kan se FCN-DNA i de spillere, vi tilknytter.